Jamen, jeg skal være sexet. Ej, det ved jeg ikke. Det vil tiden vise. Nej, Tom. Nej. Jeg tror, at jeg tror, hvis det bliver sexet, så bliver det nok summertime. Nej, det skal vi jo ikke have. Og hvorfor så ikke det? Jeg sagde ikke sommer. Song. Jeg sagde summertime. Det er to forskellige ting. Tænk dig nu om. Ja. Det var fordi, vi snakkede om sex, ja. Ja. Kan du se at komme i gang, Olga? Jeg startede på holdet egentlig, fordi jeg for mange, mange år siden, da jeg boede ude i provinsen, jo lavede noget Grand Prix-gymnastik og havde hørt sådan lidt om, at der var noget, der hed Krit Kruse-gymnastik. Og da jeg så var flyttet til København, og det sådan var faldet lidt på plads, og jeg begyndte at synes, nu fik jeg tid til at lave noget andet end at læse og få børn og gå på arbejde, så meldte jeg mig. Jeg studerede sammen med Kits søster, Karen, her i København, og Karen var en af de første, som jeg sådan rigtig lærte at kende og blive gode veninder med. Og så var det naturligt, at jeg blev tilbudt at komme med til gymnastik herovre i USG. Og det var allerede helt fra begyndelsen af i 1965 en stor, stor oplevelse, selvom jeg følte, at jeg blev øm i hele kroppen efter de første par gymnastiktimer. Jeg er sluppet af med generetheden, og Kits gymnastik har på en måde været en lille revolution i mit liv, vil jeg sige. God dag. Du skal være smuk i dag. Jeg skal tage dig lige nu. Jeg var opdraget til, at pæne piger skal ikke vise sig. De skal ikke stille sig an, de skal ikke skabe sig. Og det betød jo, at jeg var genert og følte mig meget hæmmet. Det er gået over. Kits gymnastik har været en legeplads for mig, hvor jeg har kunnet udfolde mig og få lov til at udtrykke mig. Kit får alle til at bevæge sig på en måde, så de føler skønheden inden i sig. Skønheden i at bevæge sig. Og det synes jeg er utrolig raffineret, at hun kan få den effekt ud af at bede kvinder i alle aldre med alle mulige forudsætninger, både fysiske og mentale forudsætninger, til at bevæge sig og få den ekstra glæde. Kit er et menneske, der bare synes, at det er i orden, at vi laver gymnastik. Hun er god til at rose, men hun er også god til at rette os. Altså, vi ved hele tiden, at øjet hviler på os. Hun er eminent til at aflæse kropsbevægelser hos dem, der kommer ind i salen. Der kommer en ny elev, så ved hun med det samme, hvad det er, hun skal sætte ind for at få den elev til ligesom at blive en del af gruppen. Hendes metode er jo meget gennemarbejdet. Den er baseret både på den klassiske ballet, på den moderne dans, og så på Kits store viden fra gymnastikken om, hvordan du rent faktisk opnår resultater. Og det er jo vigtigt for amatører, for det er så svært at overgå at blive ved med at gå hen et sted, hvis man bliver ved med at føle, at man er dårlig til noget. Hvordan laver man så faktisk gymnastik for kroppe, så de føler, at de udvikler sig, selvom de er i forhold til elitegymnaster jo selvfølgelig overhovedet ikke gør det. Men hvordan skaber man den
inspiration og det incitament til at blive ved med at give den ekstra skal. Jeg begyndte at gå til dans, da jeg var 3 år, fordi mine forældre sagde, at jeg hoppede rundt ustandsligt, så måtte de hellere sende mig afsted et eller andet sted. Jeg kom jo også, men så var det ikke så længe før, at så skulle jeg pludselig have danset solo, og så sagde mine forældre, nej, det skulle jeg i hvert fald ikke. Jeg skulle ikke være sådan en lille krukke. Så blev jeg sendt videre til ballet, og det blev jeg så grebet af. Det var et meget vidunderligt hjem med trygge forhold. Mine forældre var religiøse, ikke voldsomt, men de var religiøse, og de var så forelskede i hinanden. I forhold til, at den alder, de havde, eller den generation, de tilhørte, der var de egentlig meget moderne. Det kan jeg så først se nu bagefter. Blandt andet så sådan noget som, at når man nu skulle uddannes, der var ikke noget med, at pigerne, at de skulle på husholdningsskole, eller de skulle lære at sy. Hvad vi havde lyst til, og det var tandlæge, det var kant med i idræt, og det var pigerne. Om drengene, de blev polit og ingeniør. Altså, vi fik lov til at vælge og gøre lige, hvad vi vil, og vi blev bakket op. Jeg havde en fantastisk far. Min far var idrætsmand. Han har været olympiadegymnast. Han var atletikmand, mest med kuglestød. Og han var løber. Og så spillede han fodbold. Så han var meget alsidig, og han elskede det. Og som sådan en lille kuriosum kan jeg sige, at på sin 80-års fødselsdag, der gik han lige ud i haven og slog en saltmortale. Det er jo ikke helt normalt. Jeg har tit tænkt på, hvad der egentlig fik Kit til at kaste sig over det at være pædagog. Fordi hun havde jo alle muligheder. Hun har en meget, meget lille og væv og meget udtryksfuld krop. Den kunne uden tvivl blive til næsten hvad som helst. Og hun blev bedt af Harald Lander, om hun ikke nok ville være med hos Den Kongelige Ballet, da hun var teenager. Og hvad gør Kit? Hun prøver det, men beslutter sig for, at hun hellere vil noget andet. Hvor mange elite sportsudøvere siger, nej, jeg tror som set hellere, jeg vil være pædagog. Jeg tror, det var i 2. G. Der begyndte jeg at snakke med Else Merete Ross om, at det kunne være sjovt at sætte musik til gymnastikken. For det havde man ikke. Nå, jamen, så kan du selv gå hjem og lave det, sagde hun så. Og det gjorde jeg. Jeg har lavet en gymnastikserie, som jeg har brugt siden. Og jeg lavede noget til Stention. Altså dam bam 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 dam bam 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 bam, og jeg kan den dag i dag. Og så lavede jeg en boldserie, og så kom jeg tilbage, og så underviste jeg. Og resultatet var, at samtidig når hun var syg, så gik jeg ned og underviste mine kammerater eller en af de andre klasser. Så begyndte jeg at læse og kom på, det hed dengang Dansk Gymnastikinstitut. Og der var jeg så og blev uddannet, blev færdig i 1948. Mens jeg gik der, der kom der en instruktør, og så siger hun, vi ses i eftermiddag. Det viste sig, at der var en udtalelse fra hele landet, og der skulle udtales de 3 bedste piger, altså danske gymnaster, som skulle være sammen med 3 fra Sverige, 3 fra Norge og 3 fra Finland, i det, der hedder Nordiska Elitturmen. Jeg fik det selvfølgelig. Og så var der så var jeg i omklædningsrummet. Så er der en af pigerne, der siger, kommer du ikke med til at udtage sig i eftermiddag? Ja, det var så til Flensted Jensens
gymnastikturné hele USA rundt. Gik der jo nogle timer, hvor vi lavede gymnastik, og så kom jeg hjem og sagde, jeg er udtaget, jeg skal til USA. Der var vi i 13 måneder. Det var jo altså også en fabelagtig oplevelse. Ikke mindst fordi, når man er opvokset under krigen, og så lige, ja, ikke, der var ikke ret meget udlandsrejse, og så pludselig rejser Amerika rundt. Så rejste vi fra by til by og optrådte. Men vi kørte i private biler i Chevrolet. Og jeg har et meget spændende billede, hvor jeg var blevet udvalgt til at stå på en fod med sådan benet bagud på sådan en Chevrolet. Og jeg har set mig selv på en husmur i New York. En kæmpe, kæmpe stor husmur, hvor jeg står der på den der bil. Nå, men så skulle vi til Mexico. Der var en professor de Mesa, og jeg, for mig forekom der at være en gammel mand, altså. Jeg ved ikke, han har måske været sidste 30'erne eller sådan noget lignende. Men han var en af dem, der hele tiden skulle guide os rundt og så videre, og det var jo vældig spændende. Og han tog billeder af mig ude ved pyramiderne, hvor jeg stod i gymnastiktøj og så en af de her store, store hatte. Til jul fik jeg et julekort, så har han brugt det billede til julekort til at sende rundt i hele verden. Næste sommer, så gik jeg ud i haven sammen med min lille søster. Og han kommer, han gik ind. Han var inde og anholde om min hånd, hvor mine forældre beklagede. Altså, sådan gjorde vi ikke i vores land. Og rent bortset fra, at jeg var forlovet og skulle giftes. Men jeg tror, min daværende forlovede tænkte, at jeg må hellere give en ring på, fordi der er så meget derovre, ikke? Da jeg var kommet hjem fra Flensted-turen, så var jeg på KKG's elitehold, og der rejste vi så rundt i Europa, Tyskland, Frankrig, Holland og Belgien. Og det var altså også en oplevelse. For det første blev vi modtaget meget, meget hjerteligt, men det var også en mærkelig oplevelse at se for eksempel Hamburg være fuldstændig udbombet. Det var både vemodigt og tragisk, men det var jo også spændende alligevel at komme ned. Navnlig, fordi man jo ikke havde rejst. Så fik jeg tilbud om at blive gymnastikinspektør på USG. Og det har jeg så været siden, og det har givet mig utrolig mange oplevelser. Jeg har altså dels jo trænet blandt andet min lillesøster, og så har jeg trænet mange, der er blevet både danske mestre og nordiske mestre, og har været til verdensmesterskaber, og jeg selv har været med. Jeg har været landstræner, så blev jeg international dommer, og der har jeg stort set været rundt omkring i, ja, ikke hele verden, men mange, mange steder. Beskæftige sig med de allerbedste. Hun har opdrættet teenage piger, trænet med dem mange gange om ugen, herset med dem, fået dem til at yde det absolut optimale og nå frem mod det sublime. Så hun har jo prøvet at få lov til at have det allerbedste råmateriale som træner. Og jeg tror, det er derfor, at når hun så vælger med at blive ved med at undervise amatører, så er det fordi hun har fået levet de idealer ud. Det er slet ikke det, det handler om, når hun står og underviser helt almindelige studerende eller medarbejdere ved universitetet fra alverdens forskellige institutter.
der handler det om at give den der kropsglæde videre. Det er ikke bensving, hvor man sjasker frem og tilbage. Det er virkelig brug af musklerne her. Løft. Klar? Omkring. Så gik tiden jo, og efterhånden så fik jeg børn, og de voksede op, og de var jo sådan set med her, fik lov at komme med her hen til gymnastik om eftermiddagen, så jeg kunne komme til gymnastikken, og de kunne så få lov at sidde i hjørnet. Men der gik jo ikke ret lang tid før, så snart de kunne gå, så fik de lov til at løbe med på gulvet, og det gør de stadigvæk, de små børn. Det betød jo så også, at da de børn, af mine børn, voksede op, så fik de også lyst til selv at komme til gymnastik. Jeg har jo faktisk fået alle mine børn i en gammel gymnastikdragt, som vi købte inde i et gammelt magasin på Vesterbro, som vi fik specielt syet derinde, og det var sådan en særlig oplevelse, som jeg aldrig glemmer. Og det var en gymnastikdragt, som gik helt ud i et, med lange ærmer og helt op i halsen, og jeg har den faktisk stadigvæk. Den holder endnu, det er ret fantastisk. Det er ligesom en klenodie på en måde. Jeg har tænkt en del over, hvad det er, der gør kids gymnastik så speciel. Og der er nogle grundlæggende ting, som jeg tror, hun har, som er nogle elementer, man også kender fra det klassiske drama. Kit er eminent til at kombinere rytme og bevægelse. Altså hun er eminent til at sætte musik og bevægelse sammen. Gymnastikken kommer ikke til at være et akkompagnement til musikken. Hun lægger bevægelsen ind som sådan en ekstra stemme i musikken. Og det betyder, at når man har lært hendes bestemte, hvad kan man sige, rytmiske sprog at kende, hendes bevægelsesprog at kende, som hun nøje bygger op, så får man et anslag, man kan arbejde på, så snart musikken er der, og så kan man fuldstændig gå ind i bevægelsen og hvile i den, samtidig med, at man kan udfordre enhver bevægelse, og man kan udfordre også bevidstheden, fordi hun er krævende. Hun udfordrer meget det intellektuelle. Der er ingen bevægelser, der egentlig er enkle hos hende, men hun har en enkel måde at bygge dem op på, og det vil sige, at hvis vi kan kombinere alle de her små rytmiske bevægelser og store bevægelser og danne det til det sprog, som hun hele tiden former og skifter og udvikler, så kan man komme til at opleve en næsten meditativ stemning, hvor bevægelser og musik går i et. De personer, som har virkelig betydet noget for mig, og som jeg har set igen og igen, det er den russiske danserinde Natalia Makarova. Primært hendes måde at bevæge sig på. Hun har sådan balance i sin krop. Hun bruger hver lille bitte fiber af sin krop. Og når hun bevæger sig, så er det ikke kun bevægelse, men det er også hendes indre, der skal gives udtryk for. Og det er sådan noget af det, jeg bruger i min undervisning. Jeg synes jo ikke, at gymnastik kun er noget med arme og ben og muskler og led. Det er jo lige så meget en indre ting, en måde at sige, at komme selv frem på. Vise, at man er kvinde, for eksempel. Kit har lært os, at det er naturligt, at vi gerne vil se smukke ud og flotte ud, når vi bevæger os, selvom der er nogen, der kigger på os. Det er ikke at vise sig eller skabe sig. Ja.
Altså mange har det, at de strækker godt nok, men der mangler lige det sidste. Altså det der. Men det er jo også noget med, at måske er musklerne under foden, ikke? Ja. Det var godt, du kom i dag, lille skat. Ja, jeg anede det. Nej, men jeg vil så gerne have så mange som muligt. Det er da meget bedre. Hvad vil jeg altså ikke mere? Nej, jeg skal have lov at spille færdigt. Ja, der er vi færdigt. Ja, da, det er nemt. For, hvad bliver det, 8 år siden, der døde min bedste veninde. 2 dage efter fik jeg at vide, at jeg havde cancer. Brystcancer. Og selvfølgelig røg jeg lige ned i kælderen. Men jeg blev heldigvis også så rasende. Jeg sagde, det skulle altså ikke ødelægge min livskvalitet. Det skulle ikke slå det hele i stykker. Jeg stod lige foran og skulle have opvisning med mine piger. Så jeg fik en aftale med hospitalet, at de var utrolig søde. Jeg kom næsten til med det samme og fik en brystbevarende operation. Og det gjorde jeg den 7. april, og den 14. april, der stod jeg i gymnastiksalen med sting og det hele. Jeg var jo til lungeklinik i går, da jeg glemte at fortælle dig. Og jeg tænkte ved mig selv, ja, du har røget i 60 år. De siger, du har lungekræft. Det havde jeg ikke. Nej, men til gengæld så er der et stykke af lungen, der er ødelagt af stråler. Eller? Det er anden gang, ja. Jeg skulle ikke af med et arm eller et ben. Jeg skulle kun af med et bryst. Der har været nogle strålebehandlinger, det har ikke været særlig morsomt. Men også der bliver man så fantastisk behandlet. Og man møder mennesker, man møder pludselig som noget, som jeg ikke har prøvet før. Møder skæbner i et venteværelse. Hvor man opdager, at man kan få venner på 10 minutter. Fordi man er i samme, lidt dystre situation. Alle mine elever, de er simpelthen så fantastiske. De bærer mig igennem undervisningen. For det er bare det, at jeg kommer, siger de. Det synes de er flot. Jeg tror, vi kan hjælpe hinanden, vi kvinder, ved at se lysere på tingene. Jeg er nok den eneste, der har den der sammenblanding af gymnastik og ballet og dans. Armenes bevægelser skal komme ud fra kroppens bevægelser. Der skal være noget naturligt over det, noget danselignende over det. Og jeg har levende klavermusik. Og så udtrykker vi ved hjælp af musikken og ved hjælp af kroppen det, som musikken siger. Udtryk det. Mor jeg. Er det dejligt. Føl kroppen. Altså, Olga spiller det grimmeste, hun kan. Jeg har et motto, der siger, at bevægelses bevidsthed giver bevæget glæde. Jeg tror på, at jo mere man kender sin krop, og der bruger jeg blandt andet meget af balletten, jo mere glad bliver man for at arbejde med kroppen, jo mere glæde får man af det. Det er svært at smile uden at lukke op. Jeg skal vi pandekager her.